Det er også bare partylyd. Halløj, halløj, bygge Lego House. Hvad er det? Nu er det den der. Nu er det der, den starter. Den her. Bare, hvad hedder kanalen nu? Hvad hedder kanalen? Jens. Den har det. Ja, der. Jeg har fundet det. Wow. Ja, der. Jeg har fundet det. Ja, der. Jeg har fundet det. Åh. Er det ikke? Nu har jeg i hvert fald min chat fremme. Så vi skal bare i gang. Godt så, men jeg skal ikke slukke, jeg skal bare have det lige fra. Godt så. Nu kan jeg se live chatten. Godt så, men jeg går lige ind og sover i mit hus, og så begynder vi. Jeg gør det helst ikke om natten. Jeg er lidt snottet. Nu har jeg taget Nightwish. Jeg tror bare, vi starter ud med... Nå. Ah, den går lidt efter, ikke? Jeg kan lige tjekke, om Mark han er online. Skal det være, at Mark kan spille? Okay, alle sammen. Lige nu skal jeg lige tjekke, hvad en af mine venner er online. Så han kan være med. Den gider ikke. Kom nu. Okay. Opdater. Nå. Nå. Jeg bruger sådan en som en klods. Hvad? Den størrelse som en klods. Nå, jamen jeg skal jo lave det i normal størrelse. Ja. Skal den ikke helt online? Okay, så. Nu kan I se mig igen.
hurtigt kunne. Ja, det kan jeg. Og hvad er det, I kan se? Hvis jeg kan få det her væk. Nej, avanceret indstillinger. Vis meddelelse af tilskud. Nej, det skal jeg ikke have på. Godt, så nu er jeg klar. Alle sammen. Så nu skal vi til at begynde. Undskyld, det tog for lang tid. Jeg skal også bruge en masse forskellige farver til det her. Fordi det har lige på hos. Jeg tror jeg bare, jeg bruger shulker boxes. Nej, de kan ikke flyve. Nej, concrete. Der er alle farverne. Ja. Så. Okay, men lad os bare starte ud med. Den grønne eller den blå? Nej, den gule eller den blå trappe. Jeg kan lige kigge ind i. Åh, der er den. Et eller andet dyr der. Klamt. Jeg tror, det bliver den blå trappe, for det er mest indgangen. Er det ikke det? Nej, indgangen er under de der to. Nej, det er en af de der to, der er under her. Det her må være indgangen. Og der er det der indgangen. Men hvem har så... Hvor er... Okay, hvor er du? Nå. Hvordan sådan der? Var det ikke nemmest at bygge den der grundplan først? Nå jo, men hvis jeg bygger den grundplan, så ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal... Fordi du ved, det her går under grundplanen. Ja, men når du har den sorte ramme, og så ligger det grå. Nå, jamen det er bare ikke så godt. Ja, vent. Du regner med det der bredden. Ja. Og dybden på en Minecraft. Det er det ikke. Nej, men så kan du jo tælle, at der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En af de der er nok to bloks. Så det bliver nok 10, sådan her. 12, 13, 15, 14 i den bredde der. 14 der? Ja. Det betyder... 28 her. Jeg prøver lige at lave det der fundament noget. Der jeg tager lige concrete frem. Black concrete. Selvom det er helt sort. Hvad er det? Nå ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, nej, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, sådan der. Jeg var 28. Og så fra den sidste der, der har du så... Jeg tror, jeg går den vej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, indtil den der. Det vil sige, det er 16. 8. Så... Så er det 16, der er det dumt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ja. Og så skal du, den der vej med, har du så, nu har du den inderste, har du. Ja. Så 1, 2, 3. Nej, vent, hvad? Åh ja, den eneste har jeg. Det er så. 1, 2, 3. Der er 3, 4, 5, 6, 7. 7, og det gør det ikke den vej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nu er du sikker på, at det er rigtigt. Jeg synes, du tæller dobbelt nogle gange. Nå, nej. For at lave hul og for at lave stenen. Nå, nej. Så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Og det næste, det er her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yes. Og 14, ja, det er det samme som der. 28. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, 26, 27, 28, 29. Nej, 28, ikke? Okay, jeg skal lige have night vision, så jeg lige kan se noget. Bum. Bum. Ser hun fra, så skal den lige så langt ind, som den der over her. Ja, og den var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og vent, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja, 7, godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hvad siger det så med den anden, der har? Hvad mener du? Så de må se, de matcher. Nå, ja. Bare se. Yes. De matcher. Ja. Det kommer til at tage lang, lang tid. Mm. Den her livestream kommer nok til at tage flere timer. Ja, og syg ligesom. Nej, ja, ligesom der var der, men ikke her. Nej. Der var der 8. Ja, der var 8. Ja. Så en mindre. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja, 14. Nu skal vi herhen. Det betyder... Ja, og det var... Jeg skulle
28. Ja. Som der og der. Ja. Åh nej, det er lavt. Nå, det er det, der sker. Der kan jeg få en meddelelse. Der er 28. Og det skal herned. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Kun 28. Godt. Hvor nåede du til? Det var den der, ikke? Ja. Og så skal det her, det skal være lige så langt som... Den der er der. Ja. Som også var 14. Det vil sige, nu har du den vender sådan der. Ja, og det der var 14. Ja. Gå her. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Og så skal vi have endnu en 28'er. Ikke? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, nu vender du sådan her. Jamen, det er endnu en 28'er. Det er endnu en 28. Ja. Så er vi snart færdige. Nej, vent, det er ikke 28 endnu. Nej, du skal først hen. Jeg skal først herhen. Ja. Okay, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Og det dobbelte er 9, det er 18. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Det er 18, og så 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, sådan der. Og så var det... Nu er det 19 i, nej, 18 igen. Ja. De samme. Så 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nu skal jeg lige være helt sikker, for jeg ved ikke, om jeg har lavet en fejl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jeg har lavet 19. Skulle jeg ikke. Jeg kunne også bare tjekke, om de var over for hinanden, men... Ikke de der to. Blum, blum. Bare sådan noget. Min telefon er godt nok dårlig til det. Ja, kan du så... Det kan være, du siger. Og så, at nu er fundamentet færdigt, så del 2 kommer om lidt.
Okay. Okay, men nu er fundamentet færdigt, og nu skal vi til del 2. Det er selveste... Er det ikke det der? Vi skal fylde det her ud inde med noget. Jeg tror, vi tager smooth stone, fordi... Vær klar på noget, der tager lang tid. Jeg håber ikke, jeg bliver copyright claimet, hvis jeg sætter musik på. Det gør jeg sikkert. Det er lige meget. Man skal bare se det live. Jeg kan ikke blive copyright claimet, når jeg er live, så... Kan du godt finde højttaleren? Nå? Ja, du er sikkert godt. Det kan man ikke på YouTube, far. Nå ja, de overvåger normale videoer, ikke live. Jamen, der er computer også, der genkender musik og sådan noget. Nå okay, så gør jeg det ikke. Jeg ville ønske, at jeg havde tools, så jeg bare lige kunne fylde det ud på sådan en bom. Så var det alt sammen fyldt ud. Det har jeg ikke. Jeg kan sætte livestreamen på pause. Og så gør sådan, at... Ja, det kan jeg ikke. Det tager for lang tid. Holy shit. Kaldes hard work. Oh my god. Når jeg indeni har det et andet gulv. Så jeg behøver egentlig ikke at lave indeni. Jeg skal bare lave sådan ok meget ude på. Hvis jeg sådan laver... Skal det her nok blive... Men jeg kan lige kigge i brugsanvisningen. Hvor lagde jeg den? Den er der. Så kan jeg se, hvor meget de putter af det. Ligger det. Jeg gør bare sådan her. Over til når de... Nej, okay. Her. Nej, uden trappen. Ikke noget trappeværk. Der. Så... I dernede her, der skal der jo være det. Så, Gå efter, hvor der det står. Ja. Lego House-stedet. Det er der ved mig, ikke? Jo, det er en af de brede. Det er en af de brede, men tynd af de der... Det er jo næsten en stjerne. Det er denne her. Bla bla bla. Jeg går bare lige sådan der. Så ved jeg, at det er der. Start der. Og der har de sat hele vejen hen. Så, det betyder sådan her. Det er en af de der firkanter.
Så der har de sat alt det her. Nå, min telefon. Lige meget. Jeg tror, den løb tør for strøm. Ja, det gjorde den. Lige meget. Jeg behøver sikkert tjekke light chatten. Eller jo, det gør jeg nok, men... Nej, vent. Nu skal jeg lige fylde det her ud. Jeg får ondt i benet der. Mit ben sover. Den her skal ikke falde på gulvet. Det er min fundamentfinder. Eller... Ikke fundamentfinder, men... Den, hvor jeg kan se, at det er der. Og så... Har man det her. Gør vi lige sådan her. Bum, bum, bum. Åh, mange tak. Så behøver jeg ikke at have mine fødder sådan der. Og den der event. Hvis jeg kan låne iPad-holderen til at sætte den her i, står den jo op. Sådan. Ja. Der er boik. Hov. Har du en klips, så man kan sætte den? Klips og sådan? Nej, okay. Det er også lige meget. Kan jeg gøre det der? Så her har de. Ja. Men så... Det betyder... 8 hen har de ikke. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herfra og dernede har de. Har de også bum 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 du. Fordi så behøver jeg ikke at smadre alt bare for at sætte. Og så fylde det hele ud og så smadre noget af det, når jeg skal hen og smadre. Bum og bum. Ser da rigtigt ud, ikke? Og så her har de også en op. Ja. Og så plus en mere. Og så her ved siden af har de for mange op. 4 op. 1. 2. Ikke sådan der? Jo. Nej, en mere. Bum. Jeg ved med, selv når de bygger det i virkeligheden, så er det sikkert stadig været svært at bygge. Virkelig svært sikkert. Nu skal jeg lige kigge. Nå ja, her skal der være to. Så bum, bum, bum. Det går bare sådan der. Hvis jeg kan weather clear, det kan jeg sikkert godt. Nej, okay, okay. Jeg vil ikke. Jeg skal bare lige...
Ja. Okay, nu er jeg lige tilbage. Undskyld. Jeg vil bare lige prøve at se, om jeg kunne. Nej, det kan jeg ikke. Godt så. Jeg kan ikke trykke weather clear, men hvordan gør man det? Det ved jeg ikke. Nu skal vi til... Her er der ikke mere på det der, men der er mere her. Så vi begynder på der. Fordi her skal vi have... Det er 2 bloks. Det er 4. Noget af det her. 3, 4, godt. Så smager jeg lige det her. Og fylder det her ud. Og hvis I vil vide, hvordan jeg finder ud af alle de der ting. Fordi jeg har en minimodel af Lego House. Lavet af Lego. Som er eksklusiv, og man kan kun få den i Lego House. Så tag til Lego House. Så kan I se, hvor tæt på jeg kom. Og Lego må godt sende nogle penge. Ja. Reklamer. Please send penge. Vent. Der er noget, der ikke passer ind her. Her skulle det være ved toppen. Eller hvad? Ja. Yeah. Nå, okay. Åbenbart. Okay. Ejen giver mig lidt spæt. Ikke kun lidt meget. Vent, der er noget, der lige skal på her. Nej, okay, jeg kan ikke lave de der dutter. Så vil det simpelthen ikke. Ja, altså, de er ligegyldige, men ikke når jeg kommer hertil. For der skal jeg jo lave Lego-klodsen. Sådan. Den her er virkelig beskidt. Ja. Skal nok lige væske. Det er jo så de der runde plastik der jo. Som nej, de er ikke dupperne. Plastik. Nej, nej. Det er det der med glas inden, så man kan se ned ja. Til de der... Ja, jeg har lige bare brugt de der runde gennemsigtige til at ja. Illustrere det. Sådan noget. Skal jeg også... Jeg har faktisk lige tænkt på, at jeg skal også lave interiører. Ja. Det kan være, altså, der kan jeg lave det der, og det der kan jeg vente med til, når jeg laver sådan til en ny livestream. Hvor jeg skriver, laver interiører til Lego House. Ja, men... Passer det sådan det der? Det var dejligt. Hvad? Vi... Ja, jeg skal til at lave det derovre. Men der er noget, der ikke passer ind. Det her, vent, hvor lang er den her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Den er 16. Nå ja, så er det ulige. Det betyder, enten skal den være en længere,
Eller en lavere. Nej, ved du hvad, det er lige meget, jeg bygger bare op til den. Så med en blok hver tre nu. For ellers kan det ikke lade sig gøre. Hvis en blok ikke er tre. Nej, jo, det kan da lade sig gøre. Nej, vent. Lige nu fucker min hjerne op. Hvad du laver? Jeg skulle bare lige se noget. Det var min hjerne bliver ødelagt lige nu. To, ja. Godt. To. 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 Se, far. Det her. Der er to her. Sådan der. Bum, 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 bum. Her er der, hvor mange klodser? 1, 2, 3, 4, 5 klodser. Og det betyder, at der er ulige. Hvis det her skal gå op. Nej, se, der er 16, men så skal der enten være 17 eller 15. Se her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Vent, hvor? Nej, så er det her det forkerte sted. En af stederne med 7, det er dem her. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Når ja, vores problem er, at det skal være et ulige tal. Når vi dobler tallene, så bliver det til et lige tal. Ja. Derfor skal vi ikke doble dem. Okay, ved du hvad? Vi starter helt forfra, hvor vi kun laver med 1. Hvad?